Hej, vi har arbejdet med at lave en ny kursusrække, der hedder PLC-teknikker udvidet med Rockwell. Og det her kursus her, det henvender sig til dig, som har været på vores PLC-teknikkurs inden for Siemens-rækken. Men den her gang, der har vi valgt at skifte over på Rockwell-platformen. Og det har vi primært gjort på grund af ønsker fra jer, om I siger, hvornår skulle vi arbejde med det Rockwell-udstyr, vi havde her på skolen. Og på baggrund af det har vi stykket en kursusrække sammen, bestående af 5 kurser. Og jeg har lige kurserne, der ligger her. Jeg kommer lige kort ind på, hvad vi laver under de forskellige kurser her, men det første kursus, det er PLC-programmering. Sekventielt kalder vi det. Navnet skal vi ikke lade sig narre af. Det er, at vi laver lidt af det, vi gjorde, da vi havde Siemensen, men den her gang skifter vi over til Rockwell-PLC'en, vi har her. Og det er den, det kommer til at køre på. Vi skal lære den at kende. Noget af det første, det er, at vi skal hen og pille ved softwaren, der hedder RS Links. Vi skal hen i Studio 5000 softwaren og prøve at se, hvordan ser det ud i den. Det er sådan set lidt som at skifte fra et styresystem, fra en telefon til et andet styresystem. Nu prøver vi lige at lære det at kende. Så laver vi nogle af de samme sekventielle opgaver, som vi gjorde med Siemens, men bare på en anden platform. Så sker der det, at vi skal hen og pille ved det, der hedder grundlæggende SCADA. Det er i det her tilfælde her, at vi går over og bruger det software, der hedder FactoryTalk View, som er Rockwells software til at lave SCADA i. Der prøver vi at gå ind og lave nogle grafiske brugerflader. Vi prøver at sætte nogle knapper ind. Vi prøver at lave nogle trends. Vi prøver at lave lidt forskellige ting, men i Rockwells univers. Lidt som vi laver på PLC 4 med Siemens. Det næste, vi skal hen og kigge på, det er den, der hedder i driftsætning, fejlfinding og editionssystemer. Der har vi sådan noget som vision-kamera, vi har her. Og med vision-kamera, der prøver vi at begynde at lave nogle billedgengivelse. Her har jeg taget en skævbider, hvor kameraet har genkendt den her. De her data prøver vi at trække fra kameraet direkte over i PLC'en og behandle dataen der. Så det er en af de ting, vi kommer til at rode lidt nær. Så noget nyt, noget vision, blande lidt med PLC. Så har vi den, der hedder højniveau-sprog. Der er vi inde og pille lidt ved, at vi skal prøve at skrive nogle kommandoer. Og vi starter helt simpelt med en if-kommando. Vi bygger lidt forskellige andre kommandoer på. Vi prøver at lave nogle af de styringer, vi har lavet før. Der skal laves lidt med at få et bånd til at køre frem og tilbage. Vi skal prøve at lave noget sekvensteknik herinde. Men prøv at lave noget af det, vi har gjort før, bare med et andet sprog. Så har vi den sidste kursusrække, det er komplekse PLC-anlæg. Der prøver vi at blande lidt det hele sammen. Nogle gange, når I er inde i huset, har I set, at vi har lavet lidt projekter, hvor der er nogle elever, der sidder og laver lidt. Vi prøver at tage måske en H3-stand fra vores automatikteknikere. Prøver at tage og sætte noget Rockwell-udstyr på den, få noget til at ske, hvor vi virkelig nørder amok i de der forskellige elementer, man har på de foregående. Så jeg håber, I synes, det lyder spændende, men det bliver en små 21 dage på Tech College, hvor vi roder igennem Rockwell-pakken og med det udstyr, der hører til der. Ses!